Velkommen til et Excel-tip, som vi agter at vise for dig her. Det hedder lyngraf, og det består af, at man laver en lille opstilling, en grafopstilling, og bagefter så trykker man på knappen F11. Det ser sådan her ud, når man laver opstillingen. Jeg skriver vare 1 i celle A2, finder fyldhåndtaget, bemærk det sorte kryds, trækker nogle celler ned og slipper. Og Excel skriver så vare 1, 2, 3 og 4. I B1 skriver jeg pris. I B2 og de følgende celler skriver jeg nogle tilfældige tal, så vi har lidt at arbejde med. Tippet går ud på at placere markøren i opstillingen, og derefter trykke den magiske knap F11. Det ser sådan her ud, når jeg trykker F11. Tasten sidder i øverste række på tastaturet. Her har vi grafen. Overskriften pris kommer med ind. De enkelte varenavne kommer med ind. Og søjlerne indikerer, hvor høje de enkelte værdier er. Håber du får glæde af dette lille tip. Kig forbi en anden gang, så er der måske flere tips.